Lille spejl er pissesmuk. Jeg kan lige ud i skoven og samle blade. Det kan du lange pige. Kommer lige på noget til at være i skoven? Ja, morgen. Jeg gør det med det samme. Hej. Har godt nok småt, men jeg er også træt. Slå mig lige ned her. Der sidder du i min seng. Han ser godt nok træt. Lille spejl er pissesmuk. Rulle, rulle, rolle. Nu gør jeg mig til en gammel bolle. Hvem er du? En gammel. Ja, jeg kan samle bøger. Nej, hvad er det for bøger? Det er ikke så spændende. Det er matematikbøger. Matematikbøger. Det kan man altid bruge. Ja. Fuck! Hvad satan da? Så slog hun mig sgu lige i hovedet. Det gør det med næste, da. Du ved din stedmor kan komme, du er hende. Du må aldrig åbne for fremmede. Ej, men det skal jeg nok huske. Lille spejl er pissesmuk. Rulle, rulle, vunder. Nu gør jeg mig sgu til Gunnar. Hallo? Hallo? Det er Gunnar. Hej, Gunnar. Må jeg komme hen? Der er en ordentlig ven. Jeg går ikke så godt. Vågn op! Vågn op! Vågn op! Hvad skete der? Og hvem er du? Jeg er prinsen på den hvide hest. Han har